Super godt, Maria. Du holder den bare. Rigtig godt. Du har 15 sekunder, Maria. Rigtig godt. Bliv ved. 8 sekunder nu. Skift. Super godt, Maria. Rigtig godt. Kæmpe for det, Maria. 15 sekunder. Bliv ved. Kør godt, Maria. Stræk armen. Flot. 5, 4, 3, 2, 1. Færdig. Fæk, Maria. Super.